Velkommen til Poul Munk, hvor bildrømmen har fået vinger siden 1967. I hjertet af Silkeborg finder du os. Vi er et alt i et bilhus med rødderne solidt plantet i Midtjyllands jord. Med over et halvt århundredes erfaringer har vi vokset os til et af Danmarks største bilhus med 10 nyvognsmærker, et moderne værksted, stort skadecenter, udlejning og et dedikeret erhvervscenter. På vores værksted er vi autoriseret på mere end 10 bilmærker, og det betyder højtuddannede mekanikere og teknikere og den nyeste viden inden for vores mærker. Og så har vi en direkte linje til vores fabrik og importør. Via vores digitale platform kan du nemt booke tid til vores værksted hjemme fra sofaen, tjekke vores brugvognslager ud eller leje en flyttebil. Har du haft et uheld, uanset om du har ramt en kantsten eller din bil har fået en større skade, så kan du booke tid på vores skadecenter. Vi samarbejder med nogle af landets største forsikringsselskaber, og når du booker en forsikringsskade hos os, så har vi altid gratis lånebil. Vi skaber køreglæde, bygger relationer og former fremtidens mobilitet i Silkeborg og omegn. Kort fortalt, vi er en alt i en løsning som din lokale bilpartner, og jeg håber vi ses hos Poul Munk i Silkeborg.